Du skal lave en bankoversige. Det glæder vi os meget til. Er det bare, du har penge, det der? Kom her. Han løjser, Frank, mand! Så har vi hentet forstærkning fra Pusher 2. Ja, kun de bedste kræfter, vi har med. Bare den bedste fra Pusher 2. Ja. Huskurt. Ja. Står derovre. Ja, KK. Og meget farlig at se på. Og er det jo da også, han troede Frank lige inden optagelsen? Ja, han har lige rullet mig. Lige her, bare inden. Indrøm ikke det her! Rejs jer op, kom! Også jer! Kom nu, for helvede! Stil jer derovre! Hold jer ro. Er du god til? Ja. Hvordan siger man, jeg er hjemme, Ove? På engelsk? Jeg er hjemme, Ove. Hvad for nogle retninger? Jeg tror, du har... Homo. Store sædler, ingen farve på to, så kommer han tilbage og skyder roen af dig. Jeg skal have jeres værdisager. Det stammer helt tilbage med dig, Ove. 15 år eller sådan noget. Jeg tror, det var fordi, jeg havde flere damer på samme tid. Eller de havde mig. Og så er vi gode til at give en anden øgenavn derude på Christiania. Ja, det er der, du kommer fra. Ja, både fra jeg var 15 til jeg blev 30. Og træner jeg lige med. Jeg står og venter på at komme til. Der er kun en skranke. Har der åbenbart meget travlt her op til jul. Og på et tidspunkt kommer Kurt ind og laver et bankrøveri. Det er et røveri, det her! I rejser jer op! Kom hurtigt! Kom nu, det skal gå stærkt! Take it! Og dig, jeg skal have penge! Store sædler! Ja, god jul! God jul! Hey! Dig der! Jeg tænkte på at gå tilbage og indtil du ville tage ham ind fra det. Jeg går amok, man! Kom nu! Afsted! Jeg blev bare totalt forvirret over, at jeg tager det. Jeg så det godt, når du kom ind, tænkte jeg. Og I slapper bare hele dagen, så sker der ikke jer noget. Hallo, kan du ikke kende mig? Er du helt blank, Frank? Hvor er det kendt dig, bror? Ja, det er lækker. Du er hupå, du. Hvad? Du er hupå. Tak. Jeg skal have store sædler. Kom nu. Hvis du putter en farvepatron i, så kommer jeg tilbage og bløkker hårene af dig, mand. Ja, det er farligt, at have betydet nu. Men det fornemmer jeg det i hvert fald, ikke? Hvis du kommer ind, så råber han til jer, at jeg er op herovre, herovre til fra derovre. Hallo? Kom herhen! Det er så skørt, at de samles her. Jeg gør, hvad der bliver sagt. Til en eller anden punkt, hvis jeg vil tage. Det er jeg sparet op til at få en bistandshjælp. Det er surt, du ikke kan komme med mig. Jeg giver dem total gas for tiden. Nå. No. Jeg kan ikke glemme, at jeg glemmer pengene, mand. Det synes jeg var godt. Ja. Hvad kan du lave her? Jeg giver gas totalt, man. Ligesom i gamle dage, man. Ja. Hold kæft, vi to, vi har lavet meget pis sammen her. Okay. Jeg kan lige tænke på, hvem det var. Altså, det er ikke. Men kan der have en god jul, man? Jeg fik dig set dig, man. Var den ikke god nok, den her? Ej, den var jo lidt skæv før. Det var bare... Ja, det er sådan en kryds derhen. Nu tager vi en lille to, og så har vi altid lige taget den op igen. Ja, det er jo fint. Det er nok en flå op. Altså, jeg var også den her tyk, den her. Det kan jeg også mærke det på, når vi... Sved og skamsved. Ja, ja.
aner ikke, hvem han var. Det er nogle behagelige rolle, eller ikke? Thomas? Nej, min. Altså, du må bare have en fornemmelse af noget ubehag, ikke? Ja, det er det. Det er sådan noget rimelig pænt, at folk spiller meget godt. Godt, lad os gøre det igen. Kom nu, mand, kom nu! Og dig, tag noget! Kom, putti! Hallo, unger! Smykker! Hvad med dig, smukke? Haha, løjse, Frank. Ja, hallo, er der helt blank? Kan du kende mig, mand? Ja, gamle dage, mand. Viborg, mand. Kom nu! Ligge. Altså, jeg kan jo ikke se, hvem du er. Det er godt at se dig, mand. Kan du have en god jul? Ja, okay, tak lige mod. Ja, god jul! Ja. Hvad er en, du kender, Frank, ham der? Hvad? Hvad er en, du kendte? Hun tog da også mine ting. Altså, jeg har aldrig set ham der før. Det ser da sådan ud. Jeg har glemt det, man. Det er godt at sige. Ja. God jul, ikke? Ja, helt sikkert. Du er for hyggelig. Hvad er en god krammer, der? Ja. Ja, det var en hjertevarmt øjeblik. Det er så helt kæft. Det er så helt kæft. Kom nu med de penge, mand! Tak. Det var skide god. Det endte med at blive skide godt. Okay. Ja, men jeg synes, de blev lidt bange. Det var ikke så fedt, men det er jo heldigvis godt fint. Ja, det var varmt, men det var rigtig sjovt. Det er spændende. Jeg kan smadre godt lide det, så jeg kan også godt spænde en stor dreng. Hvordan med Kasper og Frank? Hvordan var det at stå over for dem? Jamen, det er svært ikke at dø af grin. Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Jamen, fordi de er sjove. De er totalt grine. Jeg var alligevel meget langt fra, at vi kaldte fysisk Frank. Ja, jamen, jeg synes bare, at jeg har en fed humor, og så Frank, han ser sådan rimelig... Præcis. Så det går lidt sjovt ud. De er gode. Så det er en stor oplevelse. Jeg glæder mig til at se det. Tak for en tur. Ja, ja. Det er godt.